Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Hjertelig velkommen til Silke Nutte Dulle Pepsi Delsen. I dag der er det den 24. november 2023. Og, yes, og klokken er 17.12. Og det er fredag i dag. Det er Black Friday. Ja, det er Black Friday i dag. Wow! Lige nu er jeg faktisk hjemme hos Silke, og det betyder, at Silke hun bor tæt byen, så derfor skal vi ud i byen og shoppe og spise og hygge mega meget, fordi det er mega billigt i dag, og klokken er kun 17.13, selvom det er meget mørkt udenfor, men vi er også i vintertid. Så vi sidder med Silkes skrivebord nu, og så skal vi til at lægge makeup. Og vi kommer så til at tage jer med hele den her weekend, hvor at vi altså i dag skal til Black Friday. Og så skal vi... Skal vi afslutte? Ja. Og så skal vi drikke en Tivoli i København. Og det er den her gang i København, og ikke bare i Haderslev. Vi skal Tivoli i København. Det er sådan en tur, vi har meldt os til, hvor man er meget selvstændig på den tur, men ja, hvor man får transport og sådan noget med. Yeah. Så det er virkelig fedt. Vi glæder os så meget. Vi har ikke tænkt på andet. Nej, hele ugen. Det bliver så fedt. Så vi skal til København, prøve en masse karuseller, og vi vil selvfølgelig tage jer med og vlogge, så vi kan se tilbage på det her. Ja, yeah, nemlig. Ja, så velkommen til den video. Nu tænker jeg bare lige, at vi viser før, inden vi har makeup på. Og så tænker jeg, at vi laver efter, når vi har lagt makeup. Woo! Så! Nu er vi færdige med at lægge makeup, og nu blev klokken... Oh. Nå, jeg har ur på at gå. Nu blev klokken 17.39. Vi skal have noget overtøj på, fordi at, ja, det er virkelig koldt udenfor. Det er sådan minusgrader, og vi skal til at gå udenfor i gågaden i lang tid. Jeg tænker bare, at vi vil gå ud i byen nu. Ja. Yeah. Yeah. Klokken den er 21.22. Silke og jeg, vi kommer hjem. Vi er lige kommet hjem. Vi er lige kommet hjem til Silke, og det er så koldt. Altså, vi hundefryser, vi lige gået hjem fra byen. Vi har været ude og kigge i butikker, men vi synes ikke, det var så billigt, så vi egentlig bare sådan gået rundt og kiggede. Nej, vi har kun købt en halsker til hinanden. Ja, vi har egentlig ikke filmet så meget af det, fordi at det var rigtig mørkt og sådan... Der var ret mange mennesker. Der var ret mange mennesker, men jeg kunne ikke rigtig se så meget sådan andet end der på magen, fordi det var lyst. Så ja. Men vi har heller ikke rigtig købt noget, så jeg har ikke rigtig gået glip af noget. Men nu er vi bare hjemme hos Silke, og så tænker jeg, at vi skal se noget TikTok. Vi har også lige været inde og handle og købe nogle snacks ind til morgens bustur. Ja, for vi skal sidde på sit 3 timer. Ja. Men vi opdaterer i hvert fald lidt senere nok, og ja. Morgen. I hvert fald. I hvert fald, ja. Klokken den er 11:30, og vi har været i bad. Det er derfor, man tror, det er så helt... det er måske lidt vådt ud. Ja. og nu vil vi til at gå i seng, så vi vil bare sige godnat for nu, så vi er klar til en god og dejlig dag i morgen. Vi glæder os rigtig meget, så skal vi bare sige godnat, og så ses vi i morgen tidligt, alt for tidligt. Ja. Hej, godnat. Godmorgen. Klokken den er... Okay, klokken den er 7.02. Klokken 7.02, den 25. november, det er lørdag i dag. Og i dag skal vi til Tivoli, og vi glæder os så meget. Vi skal meget tidligt i bus, så der er vi meget tidligt op. Vi skal allerede i bussen om mindre end en time. Ja, og lige nu er så på Silkes bord og er i gang med at lægge makeup, fordi at vi vil ikke se sådan her ud, når vi skal i Tivoli. Så... Nej, helst ikke det. Så vi vil lige lægge makeup og blive færdige med at gøre os klar. Wow, jeg ser bleg ud, men vi har lagt makeup og... Det har vi nemlig. Men nu vil vi tage noget morgenmad og tage noget drik. Og vi skal også have pakket vores ting. Og så vil vi have pakket en taske, som vi kan tage med i Tivoli. Vores outfit er ret cute. Vi har boomtøj på. Boomtøj og så... Og julestrømmer. Ting under. Og julestrømmer, som vi begge to har købt. Og jeg har den hvide af dem under. Ja, det er ret cute faktisk. Så we are matching in a different color. Så vi skal have det ude på alt muligt, og så skal vi... Men først skal vi lige pakke om morgenen. Yep, så ses vi bare der. Vi sidder i bussen, og der er ret mange mennesker, der er musik, så vi kan ikke filme. Jeg tror, det er det eneste klip, vi får på bussen. Men det er super hyggeligt. Klokken er 8.53. Og det er super hyggeligt, men vi vil nok lige være til at sove nu. Så vi ses bare i København. Så vi kommer altså lige til kun at filme på telefon i dag, tror jeg, fordi at kameraet, det er lidt voldsomt at gå rundt med, og der er ret mange. Men vi er inde, så vi kan se, og det tog seriøst 10 sekunder at komme ind. Ja, det var så hurtigt. De åbnede bare lånen, og så åbnede de bare, og så kom vi bare ind. Så vi er inde, og det tog 10 sekunder, det plejer så lang tid. Men vi tænker bare, at vi går direkte hen til den her gamle trærusjebane, eller hvad det hedder. Ja, det gør vi da. Bakken, og så skal vi bare prøve den. Og det er så flot.
jeg pyntede op til jul, og ej, det er virkelig hyggeligt. Jeg håber virkelig, at der er god lys og lyd og alt muligt, fordi at vi kommer til at filme på min telefon, men vi er inde! Wow! Okay, status! Vi sidder i en lærtekapsel! Ja! Og vi har også prøvet nogle andre, men vi kan ikke filme dem, fordi nej, vi er lidt vildere. Vi er inde i et indendørs lejland, men det er også et eller andet eksempel, vi var på. Jeg ved det ikke helt. Det er muligt mærkeligt. Og der er sådan en her ting, som kan fylde, der bevæger sig lidt, ikke? Vi kan ikke komme ud. Vi kan ikke komme på den. Silke, det kan man jo ikke. Vi er nu rundt inde på en eller anden ting, vi drejer rundt. Og prøv at se. Det er så pænt. Se. Man kan ikke rigtig fornemme det. Nej, det her er det. Der er alle mulige ting, og jeg forstår ikke helt, hvad det er. Og der er også sådan en her. En gang. Vi fucker over. Ej, det er fisk. Ej, det kører op og ned. Vi har ikke bakke. Nej. Prøv lige at se, den her trappe også. Den bevæger sig også. Ej, det kan vi jo ikke. Kan man overhovedet se os igennem? Okay, man kan godt se mig. Man kan ikke se det. Vi sidder i Fata Morgana lige nu, og den er meget sinds. Altså, den er ret høj. Den er virkelig, virkelig, jeg tror, høj. Måske højden. Ej, lidt mindre høj end Phoenix, tror jeg. Jeg tror 30 meter. Ja. Så vi ses. Okay, kan vi godt sidde sådan? Ej, jeg køber. Jeg køber. Ej. Ej, det er sådan kult, Anna. Ja, virkelig? Okay, faktisk lige til screenshot. Så mig og Silke, vi har ikke lige filmet så meget, nej. Men vi går ind i tvivl, og det er mørkt, og det er virkelig lys. Nej, og det er virkelig, nej, det er virkelig, det er virkelig pænt. Men det er så pænt. Med alt lyset. Kom bare hurtigt. Hej, lovers. Gustav er her også, og vi skal snart med bussen hjem, så yes. Desværre. Ja. Det er ønske, vi kunne blive længere. Ja. Så ja. Nu går vi væk fra tvivl. Klokken er sådan 8:30 eller et eller andet. Og nu er det tid til halv ni, bro, hvad snakker du om? Klokken er halv syv, og nu er det tid til at tage hjem. Vi har sagt farvel til Gustav, Maja og Laura. Og nu skal vi desværre hjem, men det har været super hyggeligt. Jeg ved godt, vi har ikke filmet super meget, men det var virkelig svært at filme. Vi glæder os lidt til at komme ind i en varme bus, fordi at det er virkelig koldt. Så klokken er 20:10, og vi ser rigtig ristet. Vi er i Haderslev om 20 minutter. Ja. Så! Vi er vøgens, og vi ser rigtig ugly ud lige nu. Jeg gør i hvert fald. Det gør jeg virkelig også. Og klokken er faktisk 2:30. Vi har ikke filmet lige, når vi kommer hjem, fordi det ved jeg. Ja, klokken er 2:30. 2:30, og vi skal gå i seng nu. Det gør vi. I morgen der skal vi til pres, og vi skal nok lave pandekar i morgen tidligt, så det filmer vi selvfølgelig også. Men pres er først klokken 2 i morgen. Ja, så det er først klokken 2. Det er dejligt, så vi skal få en god nattesøvn. Så vi vil egentlig bare sige godnat. Og tak for det. Godnat. Og ses i morgen. Godmorgen. Det er nu søndag. Klokken er 12:12. Fri! Og vi er stået op for en halv time siden-agtigt. Vi har lagt lidt make-up. Og men ikke så meget. Vi har taget tøj på. Og vi har lige snakket med Gustav, fordi der var en masse drama i går på vores live. Alt muligt med folk, der havde udgivet sig som ham og alt muligt. Jeg ved ikke, det var mega ubehageligt. Men vi vil lave morgenmad nu, som nok bare rundstykker, fordi det der lige er klar, og vi gider ikke lave noget. Og så kan vi se Jasmin og Mikas video, hvor de viser, hvilket køn de skal have. Vi er så spændt. Jeg har seriøst bare gået rundt og ventet på den her dag så længe. Så det bliver virkelig fedt at se. Og så skal vi til præst her senere klokken 2, så ikke hoppe ud af videoen endnu, for det bliver mega spændende. Som I nok lige så har vi lige ind til præst, og nu er vi færdige. Det tog faktisk en time. Ja. Nærmest præcis, og ja, vi var oppe og få brød og vin. Det var virkelig ulækkert. Det smagte virkelig dårligt, sådan en rigtig papvin. Rigtig tør i halsen. Men nu er vi på vej hjem, og så skal vi faktisk... Så bliver Silke... Silke... Det gjorde du. Så bliver Silke lige hos mig lidt længere, fordi at vi skal... have æbleskiver, og vi skal lave juledekorationer og sådan noget til min mor og fars knæ, men vi skal også bare hygge. Ja, julehygge. Det vil vi gerne gøre sammen. Ja. Vi er kommet hjem, og Moody og Trucker, de sidder lige og snakker med Morten og Bart, og vi, de er også gerne med at filme, og de har lavet æbleskiver og jule... Nej, vi har ikke alt muligt. Men bordet, det er så meget, meget mærkeligt ud lige nu. Ja, faktisk. Hold da op, nej, det ligner faktisk rigtigt.
Jo. Silke, hun er taget hjem, og nu er klokken faktisk 21:46. Jeg har lige været i bad, jeg ved ikke, om man kan se det. Og jeg har også ryddet meget op på mit værelsesmorgen lige herinde. Fordi at da vi var i Tivoli, så købte jeg et billede. Vi tog den akkurat selv om og om igen for at få det perfekte billede. Og billedet endte sådan her. Så det er virkelig cute. Men jeg har egentlig ikke andet at sige, end at det her det var alt for den her video. Jeg håber, at den var bare sådan lidt hyggelig. Jeg har filmet nærmest alt, som i alt på min telefon. Fordi der har været alt for voldsomt på grund af sådan her kamera i Tivoli og ja, til Black Friday og sådan noget. Men jeg håber alligevel, at det er okay lyd og okay kvalitet og så videre. Men det var egentlig bare alt for den her video, så tusind tak, fordi I så med i den her video. Så ses vi bare i næste video eller vlog, hvad det nu ender med. Hej hej!